Så forestil dig at blive spulet igennem Storebæltstunnelen. For inden til anden, hvor du bliver presset af vand foran. Hvis jeg skal tage generelt med missioner. I beredskabstusindens tilfælde, der er det jo sådan, at vi kan jo ikke planlægge en mission med 3 måneders planlægning. Det foregår sådan, at når jeg skal på mission, så bliver jeg ringet op, jeg tager telefonen, siger til Søren. Ja, dags, det er fra Beredskabsstyrelsen. Nu skal du høre, at vi skal eksempelvis til Banda Aceh i Sumatra, og du skal tage afsted i overmorgen. Så det kræver en hurtig mental forberedelse, og det kræver en familie, som bakker op omkring det her. Så man skal huske på, at det er med utrolig kort reaktionstid, man gør det her. Så man skal altid indstille, jeg skal altid indstille på, at der kan blive ringet op og tage afsted. Det gør stort indtryk på mig, at vi er så omstillingsparate. Det er altså fantastisk at leve i en organisation i hverdagen. Vi har ikke kontor, der missionsforbereder os. Så det er alle i den organisation, det er alle i beredskabsstyrelsen, der nu rykker sammen og siger, vi skal skaffe flybilletter, vi skal skaffe vacciner, vi skal give en simpel uddannelse, vi skal alle de informationer, vi kan, vi skal pakke flyet, medicin, whatever. Det er kæmpe altså, ting, så at kan rykke mennesker sammen og samle med. Det svarer lidt til de gode gamle dage, hvor vi kun havde én tv-kanal. Der kan vi tale om den samme tv-udsendelse. Så det gør vi jo ikke i dag, men når vi i beredskabsstyrelsen får de missioner, så taler vi om den her mission. Vi rykker sammen i bussen og fælles om det her. Så det her fællesskab er helt vildt fedt. Og hvis jeg må fortsætte lidt med Banda Aceh, noget der gjorde stor forskel på mig. Banda Aceh blev enormt hårdt ramt af den her kæmpe, kæmpe tsunami. Jeg tror det var 2004, anden juledag den kom. Har slået, er det 300.000 mennesker ihjel, der blev ramt af den her gigantiske bølge. Jeg blev sendt til Sumatra, Banda Aceh, som var det sted, som var absolut hårdest ramt. 14 dage efter lå der jo lige på gaderne. Altså der er gået 14 dage, men der lå lige på gaderne. De blev puttet op i plastikposer, og så blev de kørt til 2 kæmpe grave. Jeg har stået ved 2 af dem. 2 kæmpe huller med 18.000 døde mennesker i hvert hul. Det gør selvfølgelig et kæmpe, kæmpe indtryk. Bare stanken af det ene derfra. Fordi lige jo går i forrørelse. En afvandingskanal, som man kender fra Holland og også kender faktisk herude for Lammefjorden. Sådan nogle afvandingskanaler, der stod der på et tidspunkt en rendegraver og tog træ og ting og sager, fordi de rester blev blokeret. Men de tog også lige op. Altså lige blokeret simpelthen for det her. Det har selvfølgelig gjort et stort indtryk. Men noget af det, der har gjort allermest indtryk på mig, det var en patient, vi havde. Vi var derude for at lave et ortopædkirurgisk hospital i Banda Aceh, det hospital, de havde. Var simpelthen spulet væk af tsunamien. 2/3 af lægerne blev dræbt, og sygeplejersker blev dræbt. Alt apparatur var ødelagt. Vi fik en patient ind på vores mobilhospital, og jeg skal lige sige, at det er sådan en container, det er. Og når man først folder siden ud på den og indretter den, så kan du ikke se forskel på, om du er på en operationsstue i den her container, eller du ligger på Herlev sygehus. Det ligner sgu hinanden. Fuldstændig med lampe, operationsstyr, udstyr og anæstesi og det hele. Det ligner fuldstændig i sådan en operationsstue, så det er meget proof. Vi fik en lille pige ind. Delisa hedder hun, var 6 år dengang. Delisas historie er, at da hun blev ramt af tsunamien, der blev hun simpelthen af bølgen taget væk fra hendes familie. Hun blev slynget 8 kilometer. Det svarer til... Det er længden på Storebæltstunnelen. Så forestil dig at blive spulet igennem Storebæltstunnelen. For inden til anden, hvor du bliver presset af vand foran. Så blev hun klasket rent fysisk ind i en bro. Op i den her bro. Og får smadret underbenet fuldstændig. Og det er en lokal mand, der finder hende. Han kan godt se, at hun er ildetilredt. Han kan se, at det her ben er helt ødelagt. Han bringer hende ned til det her fuldstændig smadret hospital. For at lægerne skal kigge på hende. Og da der går lidt tid, og det her det sker altså inden vi kommer derud, altså inden beredskabsstyrelsen kommer derud, da hans ben så er lemlæstet, og på grund af varme og alle mulige andre, er der åbenbart gået så meget koldbrand i det, at hun vil dø, hvis de ikke gør noget. Så de vælger at amputere det her. Forskellen mellem det, vi ville opleve herhjemme og derude, det var, at de var løbet tør for bedøvelse. Så det blev amputeret uden bedøvelse. Den pige kom ind på vores hospital, men bad os simpelthen om at tjekke den operation, de har lavet, fordi den var foretaget uden bedøvelse. Så jeg deltager i den operation, hvor vi åbner for det amputeret her og kigger til det. Og vores kirurg, han får det renset og gjort det fint stand. Men at se den lille pige, Delisa, på 6 år, efter blot en uge efter vi har reopereret hende, løbe rundt på krykker, spille fodbold med 1 fucking ben, smile, være livsglad, møde hendes far, som overlevede, møde nogle af hendes kusiner og sådan noget, som overlevede.
den sejhed, den måde at tænke positivt på, den taknemmelighed. De kom rigtig, jeg var rigtig meget i teltene, hvor vi plejede de syge. Den måde hun og hendes far at tage nemt på og sagde tak, det gør et kæmpe indtryk på mig. Tænk sig, at mennesker er så seje. Den pige har vi gjort en stor forskel på, og på alle de andre, vi opererede. Men hun træder i den grad frem i optikken på mig, i memory lane på mig. Og Gud kunne jeg da godt tænke mig at rejse ud i dag og se, om jeg kunne finde hende.